Ah. Okay. Det er jo ikke, de har ikke den samme mutefaktor som de andre. Nej, de er lidt større. Ja, jeg kan godt lide dem. Jeg synes, geder er herlige dyr. Meget vant til at være i hænder, så det er jo ikke... Hvor må vi sige hej til dig? Kom, her geder. Ja. Lad vi lige få den lille ud, det... Jamen, det må sæbroeren senere. Den kommer I selv. Nej, det er ikke jer, så. Nej. Nej. Så bare luk døren. Prøv at gøre det, så skal jeg lige... lukke den lige. Hvad hedder de fire dog? Hvem er hvem? Det her, det er... altså, Mia Oma. En gang til. Mia Oma. Mia Oma. Mia Oma. Mia Oma. Ja. Mia Oma. Ja. Og den store. Oh. Den voluminøse, hvad hedder hun? Hvem er det? Det er fordi, at det er, der er faktisk lidt noget historie. Sådan er det jo gerne med dyr på legepladser. Mhm. Ikke også? Hej. Nå. Hvem er det? Lige måles lidt. Ja. Nå. Og så fik vi hende herovre. Som, altså hun var så kid, ikke også fra en anden en. Og så skulle en af børnene beslutte. Og han valgte sit eget navn, altså Oma. Og så var det jo en pige, det gik jo ikke rigtigt. Nej. Så hvad altså, kom til at hedde Mia hende, og Oma? Ja. Hende med sort, det er... Det er Mia og Oma. Oma. Ja. Hvad er den anden så? Den hedder Mia. Nej, Mio. Mio, ja, det var mig der. Ja, ikke Mia, det er mig der. Oma og Mio. Oh. Det gør det. Var det gjort Mia nu? Mio. Mio. Okay, det er mig. Og den anden er Mia. Mia. Mio. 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 Okay. Og Mia, det er så fordi det var en pige, og han vandt konkurrencen, og han vandt sit eget navn. Ja, vi har nogle piger og nogle søster, det er alle hobby, vi tager i landet. Ja, de er jo vant til det her. Og det er jo så Lasse. Ja. Det er så Lasse. Det er så Lasse. Hej. Hej. Det er, så kan vi måske holde de to nye. De kommer ind i en bås for sig, ja. Og de to andre i bås for sig. Ja. Den bliver jo hentet, den lille. Ja. Ja. Og vi har hentet i dag. Ja. Hvad spiser de? Hvad får de af mad? Jeg har noget mad, som vi kan lave overgangsbog måske med Lasse. Gider, de ja, her der får de gedepiller og lidt hand i, og noget lucerne, og så frisk rejse ud. Hvad er det, hun kommer med? Ja. Hun tager en lysbrød, eller brød. Ja, brød er faktisk ikke så godt. Den står lige og viser, at den kan fange hovedet ind i den. Ja, det kan. Hvad så? Hvad ved du, hvor? Ja, hvad ved du? Der bliver chokket og så... Den der, der stod der skulde, så er der skulde, så er du kommet nu, så træk den ind til tilbage, det gør nu jeg, så hvad er det i vores? A38. A38, så træk ud så tilbage, den. Det er for sådan en lule.
Eller så spiser vi også. Altså det kan være, at den har fået med. Jeg tror faktisk, at vi kan vide, at den havde været syg. Jeg ved ikke. Det var godt, da jeg begyndte herude, der var den der og hed A38. Jeg har aldrig spurgt mig for. Nej. Der var nogle af børnene, der sagde, at de havde haft et ordentligt problem. Så var det en 30 minutter, så var det en. Men den blev ret, A38 blev ret hurtigt gode venner med den lille der, selvom de også lige skulle stå og se en anden et par dage. Men det er jo nærmest med uadskilt, så man kan blive hurtigt. Hold op. Og nu skal vi lige vise os, at det er mig, der bestemmer. Det er faktisk mig, der bestemmer her. Ja. Alle ved det nu. Bare lige sådan. Hvor er det? Alle snæver. Hvor er det? Kommer der. Åh, ja. Det er godt. Det er meget lidt så. Så, her er det fint vejr. Ja, det er dejligt. Hvad hedder det? Er fire. Så det, hvis ikke skal bruge den? Nej, det skal vi ikke. Hvad hedder det? Det var Omar, der vandt konkurrencen, og han valgte sit eget navn. Og så var det jo en pige, og så kaldte de den Mia foran i stedet for. Ja. Ikke også? Så. Ja. Lad os, så kan du fortælle, hvad den anden hedder. Den hedder Mio. Så det er Mio og Mia Omar. Mia og Mia. Det er Mio. Mio, og den er Mia. Ja. Skal det op på slås? Ja, det gør vi normalt. Det er meget normalt, at de lige... Hun er meget gammel af hånden. Jeg tror, hun vil være 60 i 38. Ja. Hun kunne ikke rejse op i morgen, sådan set. Kunne hun ikke? Nå. Ah, det bliver det ikke for mig, Frine? Nej, de skal lige finde sig med. Det skal de nok finde ud af. De måler hinanden. Nå, han er målig. Han går ind for den lille. Ja. Hvad er sådan jeres åbningstider? Hvornår kommer ikke dyrene ud sådan? Ja, ligesom at London egentlig fra 14. Men jeg er tæt her om formiddagen, og det er okay. Nogle af os andre også. Okay.